Når du skal arrangere succesfulde events, er det altid altafgørende, at lyden og lyset er helt i orden. Hos Lyd Lys får du alt, hvad du skal bruge til alle typer arrangementer, for eksempel koncerter, festivaler, kick-offs, konferencer og seminarer. Fra vores oplevelser sammen med kunderne ved vi, hvor vigtig god planlægning og logistik er for events. Det hele skal være fuldt tilfredsstillende og gerne lidt overraskende hver gang. Ring til os på telefon 35 55 45 03 eller besøg vores hjemmeside lydlys.dk. Lyd Lys, din sikre leverandør af eventteknik med oplevelsen i centrum.